Ja, vi vil gerne bevise, hvordan det er, man differentierer den her ligning, som hedder f af x i ligning ax i anden plus bx plus c. For at gøre det, bruger vi tredjedelsreglen, og vi starter så med at finde den her ligning, differential koefficient. For at gøre det, skal I først vælge 2 punkter på den her ligning, som den her ligning laver, og det gør vi over i koordinatsystem. Når vi nu ser på det her koordinatsystem, så har vi valgt 2 punkter, og det første hedder x0, y0, og det andet hedder x0 plus delta x, y0 plus delta y. Og forskellen mellem de 2 punkter i både x og y-billerne hedder henholdsvis delta x og delta y. Ud fra dem her laver vi 2 funktioner, som hedder f af x0 og f af x0 plus delta x. Når vi har gjort det, indsætter vi vores 2 funktioner, som vi har lavet ind i den her formel for differentielle koefficienten. Og så får vi den her ligning hernede, som hedder ax0 plus delta x i anden plus bx0 plus delta x plus c minus parentes ax0 i anden plus bx0 plus c. Alt sammen divideret med delta x. 3. Det næste vi vil gøre, det er, at vi gerne vil finde delta y over delta x. Og det første vi gør, det er, at vi vil fjerne parentesen rundt om fx0. Og det gør vi ved at skifte fortegn inde i parentesen. Dermed så kommer den til at hedde ax0 i anden minus bx0 minus c. Det næste vi vil gøre, det er så at tage vores parentes, der står i anden, og den vil vi også gerne have fjernet. Og det gør vi ved den her regneregel, der står hernede. Vi har en a plus b i anden. Den kommer så til at blive regnet ud ved at sige a i anden plus b i anden, og så plus det dobbelte produkt af både a og b. Og vi får derved en brøk, der så kommer til at hedde a gange med x0 i anden plus delta x i anden plus 2 gange x0 gange delta x. Og den bliver så plusset med vores b, som stadig står uændret, og minuset med a x0 i anden minus b x0. C'erne de går ud ved hinanden, fordi at c minus c er lige med 0. Nu vil vi så godt forkorte den her, så vi får den lidt kortere. Det gør vi ved at sige, at ax0 i anden går ud med ax0 i anden, og bx0 går ud med bx0. Derfor får vi så en brøk, der kommer til at hedde a delta x i anden plus 2 gange ax0 gange delta x plus b delta x. Og så bruger vi så nogle brøkregneregler, som så siger, at vi kan få delta x til at gå ud med alle delta x'erne i tælleren. Det vil så sige, at vi kan forkorte den ned til den her brøk. Vi fjerner så delta x på b'et, og vi fjerner det her delta x, og det her delta x i anden bliver bare til delta x. Og vi får derfor en ligning, der hedder a delta x plus 2 gange med a x0 plus b. I tredje og sidste punkt, tredjedelsmodellen, vil vi lade delta x gå mod 0 på vores funktion, som hedder delta y over delta x. Når vi gør det, beviser vi, at der er en grænseværdi for funktionen, og derfor er det faktisk er differentiabel. Når vi så har ladt delta x gå mod 0 på den her funktion, som jo er a delta x plus 2ax0 plus b, får vi funktionen 2ax plus b. Og siden at vi kan gøre det her, viser vi faktisk, at funktionen faktisk er differentiabel, men også at vi faktisk får vores differentialfunktion, som er 2ax plus b, og derved er beviset afsluttet.